Hej og velkommen tilbage til min kanal. Det er virkelig lang tid siden, jeg har filmet til YouTube. Jeg har en masse videoer liggende på min computer, jeg bare ikke lige har fået redigeret, fordi der er sket en masse gode ting. Der er meget chat på lige pt. Og især på min TikTok, fordi at jeg startede en ny serie, der hedder Kitchen Art. Og hvis du ikke har set det på min TikTok, så vil jeg sætte pris på, hvis du vil gå og tjekke det ud. Tusind tak til jer, der følger med på min TikTok. Og takket være den her super nice serie, så har jeg altså ramt 100.000 følgere på TikTok. Det er helt surrealistisk. Men i forhold til det her lille projekt, jeg har kørende, jeg tænker i morgen, at der kunne jeg eventuelt filme noget, når jeg filmer til en kitchen art video. Og måske så kan jeg også lige opleve nogle af de problemer, der opstår under de her tegninger, hvilket nogle gange kan godt være lidt irriterende. Men det bliver altid rigtig fint til sidst. Man skal bare have noget tålmodighed. Vi ses lige om lidt. Det er den 26. juni i dag, og jeg er blevet sådan lidt syg. Det kan jeg bare ikke forstå, fordi det er sommer. Men selvfølgelig kan man godt blive syg alligevel. Jeg kan godt mærke lige pt. Jeg er ret stresset over de her videoer, fordi jeg vil rigtig gerne poste en video en gang om dagen. Men nogle gange så er den her tegning ikke så nem, som jeg følte var i starten. Nu føler jeg hele tiden at komme ud for nogle udfordringer, så jeg kommer til at bruge en hel dag på det. Og det er selvfølgelig lidt træls, fordi jeg har også noget andet, jeg skal tage mig til. Og der er også redigering, udover at jeg skal filme. Men jeg vil jo gerne gøre mit bedste, og jeg elsker det jo også. Jeg tror bare nogle gange, at man lige glemmer, at man lige skal passe på sig selv. Jeg ved ikke engang, hvad klokken er. Ej, jeg har virkelig fedt hår. Så jeg kom i bad. Men det er bare sådan, kender ikke det, når man er sådan lidt småsløg, så der er man ikke rigtig overskud til noget. Og når man også har ADHD oveni, så hjælper det ikke så meget. Og jeg har den stille version af ADHD, så det er ikke fordi jeg altid er hyperaktiv, men det er mest i det her. Jeg har bare virkelig ikke noget overskud. Jeg oplever på nogle af mine TikTok-videoer, at der er nogle af mine følgere, som ligesom gør de her videoer til lidt en konkurrence. Jeg kan selvfølgelig aldrig styre, hvad folk tænker, og hvad folk skal kommentere og sådan noget. Men fra min side af, så er det ikke en konkurrence. Det handler bare om at underholde jer. Men der er bare nogen, der føler sig snydt, når jeg ikke vælger deres kommentar, hver gang jeg laver en ny video. Og for mig er det bare meget rart at sige, at det handler heller ikke om, at jeg kan bedre lide den ene frem for den anden. Jeg kan ikke vælge alles kommentarer, så det er altid bare en tilfældig, jeg vælger, og det er ikke noget personligt mod nogen overhovedet. Jeg vælger den kommentar ud fra den grøntsag eller frugt, der står, så det er slet ikke noget personligt. Drageforkene er helt klart en af mine favoritter, men altså, jeg synes jo også, de her, de er fantastiske. Så rykker vi lige den her tilbage, der skal stå der. Herovre på den anden side har vi et hindbær. Det er min 8-årige søster, der har tegnet det her. Det tænker jeg var meget sjovt, at hun lige fik lov til. Så har vi min agurk, min mango, granatæble, banan og brombær. Det er den 30. juni i dag, og jeg er gået i gang med at tegne en lime. Lige nu venter jeg egentlig på, at den tørrer, så jeg kan fortsætte med den. Og det er egentlig her, vi har skuffer og skraldespand, og hvor vi laver mad. Så har vi så vores komfur her, og den majskolbe, jeg har tegnet. Det var egentlig en fejl, at jeg tegnede den der, fordi væggen bliver ret ulækker, når vi laver mad. Så det bliver et tomt område her, desværre. Og så har vi vores super pæne industrivask.
Tusind tak, fordi I har set med i den her video. Jeg håber, I kunne lide den. Og jeg håber, jeg har fået svaret på alt det, som der er blevet efterspurgt. Hvis du har nogle flere spørgsmål, så skal du være velkommen til at skrive dem i kommentaren. Derudover må I også gerne komme med nogle idéer til, hvad jeg skal tegne til min næste video. Og det kan være på et tidspunkt, at der kommer en ny kategori. Så stay tuned. Men nu skal vi i hvert fald lige have fået færdiggjort den første, som er frugter og grøntsager. I må selvfølgelig meget gerne like og abonnere, hvis I ikke allerede gør det. Og jeg er åben for alle typer for videoidéer. Det kan både være til TikTok og YouTube. Så fyr løs i kommentarfeltet, og jeg vil tage et kig på det. Men tusind tak til alle jer, der følger med. Og jeg vil bare fortælle jer, at jeg sætter rigtig meget pris på jer, og jeg elsker jer. Vi ses i næste video. Hej hej.